Velkommen. Jakob er her. Nej, han er herover. Kan man udse mig? Ja, man kan godt se dig. Velkommen i studiet igen. De er fede, de der. Det er faktisk lørdag. Hitmakers er aldrig fri. Aldrig fri. Nej. Aldrig. I dag, der har vi bare så meget på programmet. Altså, det er helt vildt. Men i dag, der er der rigtig mange, der har spurgt efter at få nogle drumkits. Og vi lovede det, hvis vi ramte 10.000, og nu er vi ramt næsten 1.000 over det. Vi er ramt 11.000. Boom, så giver os et like. Eller som Filippo vil sige, giver os 10.000 likes. Så vi har bare lavet et meget hurtigt trap beat. Og der er faktisk to grunde til, at en ting er, I får alle midi-filerne, I får alle lydene. I kan hente helt beatet ned, og grunden til, at I kan hente helt beatet ned, er fordi, at vi søger en rapper. Fucking fed rapper. Og det må gerne være sådan lidt SoundCloud-trap-agtig rap. Hedder ja, det? Ja. SoundCloud-rapper. Ja. Vi kunne godt tænke os en dansk Lil Pump. Ja, vi vil have den ægte vare. Vi vil have den rigtige vare. Vi skal ikke bare have en eller anden morstreng, der sidder, vi skal fucking have fat i den ægte vare. Så derfor får I beatet, hive det ned, det går 142 bpm, kan jeg se. Prøv at lave et eller andet over det. Lave et rap over det, det er meget, meget simpelt beat, der er ikke så meget i det. Alle kan rap over det. Mm. Fred, du vil synge over det. Jeg skal synge over det, det gør jeg lige om et øjeblik. Faktisk gør det nu. Fedt. Ding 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 ding. Sen dem er det. Det lyder også som et spil, jeg har spillet engang. Det lyder som Rock Casino. Det gør det. Det skal lige finde det der Rock Casino der. Kan du ikke se det? Nå, skal der lige lidt. Op, jeg tog Rock Casino lyden. Jeg spiller en lille melodi. Og så har jeg stærket den hernede med en anden lyd. Vi kan da godt lige høre lyden enkeltvis. Her er den første, som I lige hørte. Og så har jeg stærket den her. Og sammen med det. Og så er der simpelthen det famøse drumkit, som I får nu for æret. Au, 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 au. Meget, meget fin trap drums. Det er selvfølgelig en 808. Hvad siger I så? Og jeg har også en anden ting med en lille plug her. Jeg kalder den en samurai-plug. Samurai-plug? Det er ikke meget rigtigt. Samurai-plug. Ja, ligesom for at lave sådan en lille ekstra stykke i beatet her. Så den går herfra. Det er meget godt at lave sådan et lille stykke. Så nu venter vi bare på, at Fred lige får skrevet. Når I får beatet her, så var det kun 40 sekunder. Men ja, som sagt, det går 142 bpm, så hvis I lige skriver 142 i jeres sequencer, jeres arrangement, jeres whatever program, I bruger, så lå beatet ind, og så kan I lige hakke det op, så passer det lige præcis til timingen. Prop filter på, prop tape stop, whatever, indspil noget rap. Og så send det til demosnabel@hitmakers.com. Sådan er det. Ja, altså, vi kan da godt prøve det her. Har du skrevet noget allerede? Jeg har skrevet noget, men... Så kameraet har kørt nu i 6 minutter, så det burde være nok til, du har skrevet. Noget fucking fedt. Og jeg tænder preampen. Sådan, og lige med rækninger. Så er vi tilbage igen. 10.000 subs er så fedt. 10.000 subs, 10.000 subs. Det er da meget fedt, at vi har fået 10.000 subs. Ja. Tak for de 10.000 subs. Og vi havde selvfølgelig regnet med det. Altså. Ja, totalt. Vi har så regnet med, at vi fik det inden for en uge 14 dage. Vi regnede med det. Nu er der gået et år. Little bitch! Hey! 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 10.000 subs, det er fedt. 10.000 subs, det er fedt. 10.000 subs, det er fedt. Vi mangler en rapper, nu leder vi lidt. 10.000 subs, det er fedt. 10.000 subs, det er fedt. 10.000 subs, det er fedt. Vi mangler en rapper, nu leder vi lidt. Det var da genialt, det der. Det må man da kalde one take, det her. Vi mangler en rapper, nu leder vi lidt. 10.000 subs, det er fedt. Der er mange, der spørger, hvad efter vores vokalkæde. Den største hemmelighed i vores vokalkæde. Jeg skulle ikke så meget plugins. Altså, mener, I kan alle sammen gå ind og... Sikkert mange af jer finder det her cracket autotune. Lidt kompressor, lidt rum. Altså, i virkeligheden er det ikke hemmeligheden. Vores hemmelighed, den er her. Det er en Sony C800G. Tjek op for den. Og så ned i den her preamp hernede. En Universal Audio. Den hedder 6176. Og faktisk vil jeg sige, at det er den gyldne kæde. Er det ikke rigtigt, Fred? Jo, jeg har set det. Det er en stor del af hemmeligheden. Altså, der er mange, der tænker, at man kan få et eller andet plugin. Så kan man lige udrette mirakler i virkeligheden. Altså, selvfølgelig kan du gøre sindssygt meget, hvis du er en god tekniker. Vi er ikke verdens bedste teknikere. Analog.
Analog eller hvad? Det gør meget. Analoggear gør faktisk meget. Så selvfølgelig kan man komme langt med en computer, men altså banker man lortet ud i noget analoggear. Blandt andet alt det, vi har siddende her. Herover der har vi en lille mixer. Vi banker det ud i os. Det giver altså en del af lyden. Og i forhold til vores vokalkæde, så gør vi faktisk ikke andet end, vi indstiller den her vokalkæde godt til de artister, vi bruger. Og vi gør egentlig minimalt inde i computeren. Små, små ting, men generelt så... Så gør vi ikke meget mere end det. Jamen, det er også, når man har så god en vokalist stående, så er det svært at ødelægge det, ikke? Ja, altså en god vokalist er seriøst, det er virkelig, så er der 80% af vejen, ikke? Og Frede, han er en af Danmarks bedste vokalister. Så derfor så lyder meget af det rigtig godt. Det var ved at sige, var. Det kan faktisk være mega svært at få den her rigtige Sivas autotunede lyd, hvis man kan finde ud af at synge, fordi det kræver faktisk, at man synger forholdsvis skide skævt. Altså, man skal ramme mega skævt. Man skal virkelig ramme ved siden af, for at den autotune fatter, at få den der rigtige autotunede lyd. 10.000 subs er fedt. Vi mangler en rapper, nu leder vi lidt. Vi lægger et download link ned under videoen her. Du kan lige trykke, hente trommerne ned, hente beater ned, ligesom det er. Har I lyst, indspil noget rapping over det, eller whatever. Alle andre instrumentaler, som I har lavet, whatever. Og send det til. Den her mail, der er her. For Frederik kan ikke huske det, så han peger bare. Hitmakers.com. Nej, demo. Demo snabel af hitmakers.com. Det står også her, og lige over den er der et subscribe knap. Her. Boom. 10.000 subs, det er fedt. 10.000 subs, det er fedt. 10.000 subs, det er fedt. Vi mangler en rapper, nu leder vi lidt.